Går du i 8. klasse og skal ud i introduktionskurser, eller i 9. og 10. klasse og skal i brobygning, så har du mulighed for at gå ind på brobygning.net og finde flere informationer omkring de forskellige hold. På startsiden der bliver du mødt af et Danmarkskort, hvor du først skal fortælle, hvor det er, du er henne. Det kunne være Vordingborg. Og på næste side skal du nu vælge, hvilke uddannelser du gerne vil ud og besøge. Det kunne være bygge og anlæg. Under dato skal du vælge den uge, hvor du har fået at vide, at du skal ud i brobygning. Det kunne eksempelvis være uge 49, og vi starter om mandagen, og slutdatoen for brobygningen på 9. og 10. årgang er en hel uge, så vi slutter fredagen i uge 49. Så lige nu, hvis jeg søger, så vil jeg få alle brobygningshold frem for bygge og anlæg i uge 49 i alle byer. Men hvis nu jeg ved, at jeg vil til Næstved, så kan jeg under nøgleord skrive ved Næstved, og når jeg klikker på søg, så vil jeg kun få de brobygningshold frem, der gør sig gældende for Næstved. Yderst til højre er der et forstørrelsesglas, og klikker vi på det, kommer der en ny side frem, som fortæller lidt omkring de ting, der foregår på det her hold. Hvad er indholdet? Hvad tid skal jeg møde? Hvordan kommer jeg derhen? Hvilket nummer skal jeg ringe på, hvis jeg bliver forhindret i at komme? Vær opmærksom på, at det her jo ikke er en tilmelding. Din tilmeldingsseddel får du udleveret af din uddannelsesvejleder, eller kan hente den på vores hjemmeside uuss.dk, hvorefter du skal aflevere den til din uddannelsesvejleder til den deadline, som I har aftalt.